Filmer du? Mm. Nej, så får du fjernet sangen der. Den er da fin, den her. Jeg ved ikke, om jeg kan nå det her. Åh, det kan se det. Det er en stor nu. Simon bliver ved med at holde noget ekstra langt ind nu. Ja, ret så. Hold den stram. Hold den stram. Du skal holde den stram. Hvis den får lov til at løbe, så springer den med lige. Simon, hold den stram. Ja. Brug med den. Rolig, kom stille og roligt. Ja, men det er lige med den tidligere. Kom her, mand. Kæmper den godt, Simon. Skal jeg bare blive ved med sport? Ja. Sådan. Nej! Og så ikke løften, så knækker du den. Sådan. Super. Simon, prøv når du har slået min pære, det har han jo også her. Super fedt. Kæft, den er flot. Var du selv? Ja, godt. Den er god. Den er bare en 4 kilo.